Vi sidder i Fiskehuset i Hornbæk. Hej Mads. Hej. Du er en del af Sputnik-programmet, og du er nede i noget arbejdsprøvning nede hos mig her i Fiskehuset i Hornbæk. Ja. Det er fandme hyggeligt. Jeg kan godt lide at have dig. Lærer du noget? Det tror jeg nok, du gør. Og så prøv at se her en gang. Jeg har lavet et par madder til os. Rigtige fiskemænd spiser rå fisk. Ja, det kan man ikke til. Heller ikke mig. Det er fandme udlækkert. Jeg tager det væk. Men ellers så synes jeg, at det går meget godt. Ja. Og hvorfor går det godt? Det gør det, fordi du gør, hvad der bliver sagt. Og du kan godt lide at arbejde med fisk. Ja. Ja, jeg kan godt lide fisk. Bare ikke god fisk. Nå, så det er noget andet. Spiser du ikke sushi? Jo. Nå, så det var godt, det var. Ja, det skulle jeg også lave på noget. Nå, så er det sådan, ja. Hvad siger du, Svinggaard? Vil du også være med? Nej, jeg vil bare have en fisk. Skal den være stegt? Ja, jeg kan få noget. Det kan vi gøre for. Og der er kunder, så er der også kunder hernede, eller så går du bare og laver... Jeg så også kunder. Så hvad laver du? Hvad er du mere lavet, for eksempel? Ja, i går der tog jeg 14 kunder uden hjem. Stop. Hvor tog du dem hen? Betjent? Nå, for helvede, ja. Har du gjort det? Har du gjort det godt? Det vil jeg sige. Jeg har ikke hørt klage. Jeg tror, det gør det godt. Hvor mange kunder tager du i dag så? Det ved jeg ikke. Jeg skal først færdig med mit bord. Når vi er færdige med bordet, hvad skal vi aftale? Så er vi oppe på 16 kunder i dag. Ja. Skal vi sige, Inden kl. 3. at du skal sælge for 1000 kroner per kunde? Ja. Det var jo til ski. Ja, snyde bare taste et højere beløb. Nej, det er jo snyde folk. Det må man jo ikke. Det er imod loven. Men hvad hvis de er blinde? Det er de jo heller ikke. Så lad os fortsætte den gode stil, som vi startede. Skal vi give hånd på det? Ja.